Lav diss track til mig. God damn it, så jeg kan få lov til at bruge noget af mit battle rap til noget. Please. Hvad så, mine damer og mænd, børn i alle aldre, I kunne melde på op her. Vi bliver simpelthen nødt til at snakke, fordi her på det sidste, der er det hele løbet en lille smule af sporet. Altså, det har været fuldstændig vanvittigt, hvad jeg har skulle stå model til, og hvad der ligesom er sket i forhold til det her rap battle med Johnny. Du trash, din fede idiot. Du lyder som en, der har fået bollerne klemt. Autist. Kæft noget lort. Johnny flækker dig, din havneluder. Fucking bøsserøv. Det store, kontroversielle og mega diskuterede emne her de sidste 2 uger, det har været mig og Johnny Gades beef, eller det her rap battle, som vi har lavet imod hinanden. Og der er altså rigtig mange, som har haft en lyst til at sige... Tænk. Hvad med din kæreste, man? Hun er sikkert gold digger. Hun er sgu da for pæn til dig. Det er logik, hun er en hoe, man. Hun er da sikkert utro og får en masse pik bag din ryg. Hvis du ikke har fulgt med på YouTube, og du på en eller anden måde har overset det her, jamen så de sidste 2 uger, der har mig og Johnny altså uploadet diss tracks imod hinanden. Det var meget modigt gjort af mig, har jeg fundet ud af, fordi Johnny har virkelig, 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 virkelig mange mennesker, som elsker ham og forguder ham. Og det kan jeg også godt forstå. Johnny er en af mine yndlings-YouTuber, og han kan altid få mig til at grine med alle hans sjove, witty things. Derfor, så skal vi lige have en ting på det rene. Til jer, der ikke ved det, Johnny, han lavede en video, hvor han snakkede om hans fortidige battle rap karriere, og til sidst i den video, der siger han, at han rigtig gerne vil have en anden YouTuber udfordre ham til den her sport. Jeg elskede det, og jeg elsker det stadigvæk, rap og battle rap, og som I kan se, så er det også stadigvæk en okay stor del af min YouTube karriere, når jeg laver de her sange en gang imellem. Jeg kan ikke helt slippe det, og jeg har nogle gange lyst til, at der er et eller andet kendt YouTuber, der bare laver diss track til mig. God damn it, så jeg kan få lov til at bruge noget af mit battle rap til noget. Please, vil ikke nok. Anyways. Det han siger der, føler jeg lidt af myndet på mig, fordi jeg er en af de eneste andre danske YouTuber, som rent faktisk laver rap og har skrevet diss tracks før til England og alt muligt, men det er fuldstændig meget. Så, hvad gør jeg? Jeg ser videoen på et tidspunkt, noget tid efter den er kommet ud, og tænker på her, det skal jeg da prøve at lave, det vil være sjovt. Jeg kunne også godt tænke mig at skrive nogle diss tracks igen. Så jeg hopper ind og kloner lidt rundt. Jeg har en blomsterkrans på hovedet og laver et for sjovt track, hvor jeg siger, at Johnny og Fie sidder i et træ. And then all hell broke loose. Død IQ, din valp. Tyndere satan. Du er så grim, men så troede du var født i et spænd. Altså, jeg havde ikke gennemtænkt det her, da jeg startede det. Det havde jeg sgu ikke, fordi nu har mig og Johnny simpelthen sat ild og helvede i gang. Jeg troede egentlig, folk ville være rimelig godt klar over, at den her rap battle var for sjov, og at man ikke skulle tage det så fucking seriøst, og det var en sportslig kamp, hvor man respekterer hinanden. Vi dyster i rytmik, vi dyster i tekst, vi dyster i produktion, vi dyster i beats, vi dyster i, du ved, det ene og det andet flow. I skal se det her som fodboldkamp. Mig og Johnny, vi er inde og spille, og så står man måske, jeg kan godt forstå, at man har lyst til at stå og sige, kom så Johnny, eller kom så ku. Du må også gerne råbe, fucking taber, mand. Det må du gerne skrive, mand. Du blev kvast. Det må du sagt, det må du skrive til mig. Mm. Men jeg synes, der er noget forskel på det, og så begynder jeg at stå og smide æg ind på banen og kaste tomater og rent faktisk have et decideret, jeg vil slå dig ihjel, wish. Jeg kan se i mine kommentarer, at der er børn, altså helt ned til 4. klasse, fordi der står det der et eller andet navn, og så står der 4. klasse, 5. klasse. Nogle gange ser jeg, at de folk har skrevet kommentarer med sådan noget med, fuck, du skulle bare til at slå dig selv ihjel, mand, og du er fucking klamt homosvin, og det er sådan helt, wow, hvad skete der? Altså, hvad skete der? Altså, mig og Johnny, vi står lige og har en voksen samtale her, ikke? Og så kommer der folk og begynder at lægge det for had på den måde, og gøre det til noget, som egentlig er lidt ubehageligt, og det bliver sgu, man bliver sgu sådan lidt, what happened? Hvor gik vi galt med den her? Så ærligt talt, jeg kan godt forstå det. Hvis I tror, at det er for real, og at jeg står og sviner jeres fucking yndlingsidol til, eller han står og sviner mig til, så kan jeg godt forstå, at der kommer til at opstå en kamp. Men begrav jeg stridsøkser, mig og Johnny, we are all cool med det. Vi har skabt noget underholdning og en eller anden match og et eller andet event, som I kan have, I kan følge med i, og kan have en mening om, og I kan grine, og I kan græde, og I kan sige det ene og det andet. Så vil der være nogen derude, som siger, prøv at cool, du har fået 8.000 dislikes, men føler du ikke bare fucking til grin? Og nej, det gør jeg ikke, fordi jeg kunne godt have fjernet dislike-likebaren. Jeg kunne også godt have fjernet kommentarerne. Men så ville der ikke have været noget forum, så ville der ikke have været noget univers, hvor vi kunne diskutere det her. Fordi der er rigtig mange, der diskuterer det og snakker om det kritisk. Lige præcis den samtale, som vi skal have, hvor det handler om det her med, hvordan var flowet, hvordan var linjerne, og hvad var det for en reference og sådan nogle ting. Det er det, jeg gerne vil have. Og desuden så skal vi også kunne se, hvor at, du ved, majoriteten af folk, de ligger deres stemme, fordi den eneste måde, vi kan afgøre det her på. Og det er nemt at se, at flertallet hælder over ved Johnny, og jeg er altså også mand nok til at erkende et nederlag. Så jeg kan godt tage hatten af og sige, Johnny, du fik mig på den her, og det er fair. Du er fucking dygtig. Men jeg synes ikke, at mit er så ringe, som det nogle gange bliver udstillet. Men det vil jeg ikke engang stå og forsvare, fordi jeg synes, at rappen, den snakker for sig selv. Det her cover her, altså folk kan jo slet ikke have
at vi har stjålet det her cover her. Den eneste grund til, at vi har lavet det her, fordi på den første video, der skrev folk, at den her battle var fuldstændig ligesom Q var MGK, og Johnny ham var Eminem. Så hvad var mere oplagt end at lave en tegning af Johnny, Mr. Eminem, og putte ham på sit eget Killshot-logo? Og altså, Johnny selv har skrevet, hvor hans eksemplar, han vil gerne have en, så den bliver sendt i dag. Med det sagt, så er der ikke mere at sige. Jeg er ret sikker på, at Johnny han ikke kommer med diss track mere. Altså, Johnnys kanaler, de har været boostet for hårdt på alle de her, både hans reaktionkanaler og hans main-kanal. Jeg kommer selvfølgelig til at fortsætte min YouTube-karriere med humøret helt op i skyerne. Der er ikke noget af det her, der kommer til at get me down. Så vi ses bare i min næste video. Peace. Peace.